det er en bænk, der bliver bygget, så er det fedt, hvis der kommer en samtale om, hvorfor bænken skal være der, men selvfølgelig også, at folk bare sætter sig ned og holder en pause. Jeg hedder Kevin, og jeg er en del af Bureau Detours, som er sådan løst forbundet og tæt knyttet kunstkollektiv med arkitekter og designer og tømrer og folkeskolelærer og alt muligt blandet landhandel. Så kan det faktisk godt være, at vi kan... Menneskene, der er med, er nogle rigtig gode lærere, så vi lærer hinanden rigtig mange forskellige ting. Og det tror jeg var det, der tiltalte mig rigtig meget, at der var basis for at lære. Og der er det jo så, at vi for hinanden kan være en lille skole. Nu har jeg lige sat mig ind i at lave noget så kedeligt som regnskaber. Men det vidste jeg ikke særlig meget om. Men nogen skal jo gøre det. Så det er ligesom en ny fase af mit liv. Stort set hele det her hus, drivhuset her, er bygget af genbrugsmaterialer fra tidligere projekter. Så på den måde er det jo bare fint at sådan relokere de ressourcer, man nu engang har i forvejen, i stedet for bare at smide det ud. Men det kræver bare ligesom, der er et eller andet til at holde det, ikke? Ja, det. Et værk, det for mig handler meget om at aktivere det offentlige rum og få aktiveret de borgere, der er omkring til en eller anden form for lokaldemokratisk proces om, hvordan man kan bruge byrummet. Det sidste, jeg har været med til at lave, det er sådan et bord-bænkesæt. Og jeg tror måske, i løbet af den uge, vi stod derovre, var der måske 80 mennesker forbi og klappe i hænderne. Og så var der en, der var skidesur. Og sådan er det jo at leve i en by, altså hvor at man kan sige, at demografien er så forskellig, ikke? Og så har folk nogle forskellige holdninger til alt. Og pointen er jo så bare at finde den bedste løsning for de fleste.